my name is PewDiePie, ikke? Ja. Surgeon Simulator, og jeg er her. Og Surgeon Simulator 2014. Okay, stop calling me. I can't just suck his ass. Okay, I'm asshole. Okay. Nu lukker vi øjnene, og så kommer vi hen til en eller anden. Nej, jeg ved ikke. Hej Bob. Er det Bob? Ja, det er Bob. Nej, ansigtet. Ryster. Nu skal vi pille dit hjerte ud. Haha. Nej, det er for at hjælpe ham, ikke? Ja. Okay, vi skal tage skærknæven. For det ud. Vi skal se hjertet. Det er hjertet. Ja, det er det nye hjerte, vi skal putte i. Okay. Skal vi drikke noget? Vi skal drikke noget bagefter. Kop. Kom her. Okay. Så skal vi skære det af. Godt, der er klar. Au! Nu rører din. Au! Au! Ha. Au! Ej, stop. Det er ikke for hans... Faktisk er vi ikke ondskabsfulde. Vi hjælper ham bare. Han vil ikke dø, vel? Vil du bare? Nej, så skal hun nok blive opereret. Vi skal operere dig. Au! Doktor. Du kan se hans liv der. Doktor. Vi skal ikke skære hans hoved. Jeg skærer dig. Dør han? Nå! Dør han? Ja, det gør han ikke. Han døde ikke. Han døde ikke. Jubi. Skal vi gøre sådan, så han ikke mister liv, ikke? Han mister ikke så meget liv. Så tager vi lungerne ud. Ja. Ud med lungerne. Ud med lungerne. Ud med det. Nu skal vi tage dit hjerte. Nej, nu skal vi lige rive dit hjerte ud. Nej, jeg tror ikke, vi river det. Au. Hvad skal vi gøre? Vi har 9 minutter tilbage. Nej, der er ikke tid på. Det er bare sten. Sådan der, så skal vi have dit hjerte ud. Hvad skal vi gøre? Vi skal have hammeren. Skærbo! Hvad hvis vi ikke kan synge ham ikke sammen? Godt. Vi skal have den der. Sådan der. Så skal vi lige skære det lille. Blod over. Ha. Au. Hvad sker der? Han mister liv. Er han klar? Det skal vi have hjertet ud. Tag det. Kom her. Skær det derovre. Nej. Hjerte. Ja. Tag det nye hjerte. Hurtigt. Hen. Vi har fået det bedste. Det betyder awesome. Okay, vi skal tage hjernen nu. Hvad skal vi gøre med hjernen? Skal vi rive det? Nej, vi skal have en ny hjerne i. Jubi. Og så tager vi den der. Vi er klar til første. Nej, så tager vi øksen. Nej, vi cutter hans hoved af, og så putter vi en ny hjerne i. Okay, top up choppers. Kom. Top up choppers. Ej, der kommer blod. Bob. Så bare det face. Er det Bob igen? Ja, det er altid Bob. Boom. Nogle gange er der også en happy. Boom. Hvad hedder han? Der er også de andre, som der ikke hedder noget, så er det en happy. Skal det med? Hold hovedet af ham, så er det hurtigt overstået. Så har man jo også cuttet hjernen af. Men er du klar til at synge? Nu kommer der musik. Hammer, go away. Hammer, go away. Ikke? Go away, Hammer. Go away. Go away, Hammer. Go away, Hammer. Tag den. Skabbo, yeah. Skal han? Yeah.
der! Skynd mig! Han har ikke så meget liv tilbage. Skynd dig. Au! Tag den igen. Så tag den i. Ja! Hvad sker der lige for os i dag? Vi er mega gode. Men vi fik kun D. Nej, vi har B til den rigtige rekord. Okay, det er så i bilen. Vi skal prøve hjernebilen. Ja. Nej. Det er flot, hva'? Han skal række op. Okay, Vi er nede på motorvej. det er vi ved på Nej, vi er nede på Roskilde motorvej. Roskilde Au! er noget for sig. Ja, den For enden af Roskilde motorvej. Døren er åben. Skallerne fra hans hjerne ryger ud af bilen. Sådan der, så rører hammeren ud. Hammer ryger ud. Nej. Jan, du må ikke ryge. Hjerne! God! What? Vi kan jo ikke tage den, før vi er åbne. What? Jeg havde lige glemt, jeg havde slet... så gik computeren ud. Hvad skete der så? Computeren gik ud. Hvad skal vi nu gøre? Ja, men den optager stadig. Så bliver det bare... Ikke? Ja, men filmer den nu igen? Ja. Men den er inde på... Ja, den er... Prøv at se. Sorry for... Sorry. Nej! Nej! Så restart. Sorry, Nej, vi skal ud. Nice. Det er lige meget. Okay, restart. Vi var nødt til restart. Ikke? Ja. Sorry. Oh yeah. Oh my god. Ha. Bum. Bum. Skaller hans hoved af. Ud med den. Go away. Ha. Hammer. God. Ew. Ew, Bob. Men hvorfor har han den der med rundt om sit hoved? Nå, det er fordi, ellers skulle vi ikke se hans ret. Ellers skulle vi ikke få hans hoved, halvdelen af hans hoved af. Men hvordan får vi så nyt på? Nå, det gør den, når man... Det gør den af sig selv, ikke? Ja. Ud med hjernen. Okay, here we go. Ryg hjernen ud. Yeah. Hjernen ligger dernede. Vi vandt igen. Håber vi vinder i rummet. Ja. Er det i rummet nu? What? Ja, sorry. Der er jo også en ny bane her. What? Sorry. Der er jo også en ny bane her. Skal lige i Second Simulator 2. Nej, det er ikke 2. Men Det er bare det, som mændene hedder. Det er for at komme morgen. Yeah! Klaver! Ikke? Ja, nu kommer Second Simulator. Nej, ja, nu kommer den nye bane. Hvad skal vi ordne? Det er happy nu. Bones. Okay. Ham der... Det er happy. Bones. Bones. Okay. Gulle. Gulle. Hvad hedder han? Happy. Happy. Lad os slå ham i hovedet en kølle. Nej. God. Here we go. Han har jo... Prøv at se hans krop. Come on. Hvorfor er han blevet skudt? Nej. Det er jo lidt. Hvad skal man? Man skal få et nyt hjerte i, og så skal man gøre det med en maskine. Oh my god. Hvad har det kostet? Det her. Måske... Det har kostet 9 euro. Euro, hvad er det? Euro, det er for den løn. Come on. Come here. Okay. Nej, vi tager en anden bane, ikke? Ja. What? All I can tell you about this next procedure is Okay.
Okay, sort by face. Okay, Bob, it's a co-real. Smid altingene væk. Nej, nu skal vi prøve rummet. Skal vi ikke? Jo. Men skal vi tage en ny CD i? Se, ja, det er den sorte, det rummet. Skal vi? Ja. Okay. Er du klar? What? Sådan der. Det er så svært at putte de CD'er i. Nej, det er faktisk lidt nemt. Men for. Morgan Pryor. Ja, han er det. Nigel, bla bla bla. Special measure, bla bla bla. Det skal det her, bla bla bla. How will it me, bla bla bla, don't know. Bla bla bla. You don't know. Miranda? What? Yep. Welcome to space, Nigel. Okay. Good dad. Good God. Ej, jeg kan ikke finde ud af det. Nej, spil nu bare. Vi skal tage et nyt hjerte i. Nej, vi skal have en sav og gøre det noget med. Come on. Come on. Nej, så flyver jeg. God. Back to Milo. Sorry about face. Okay, stop calling me Big Brother. Hvad skal vi prøve at putte de andre CD'er i? Ja, det kan vi godt. No hand. Okay. Og så tager vi lige den der rumdisk væk. Sådan der, ikke? Det er der for en. Hvad for en? Vi skal have den anden i. Den der. Men hvad for en skal vi tage i? Den der, den kan vi lige prøve nu. Okay. Skal vi ikke vise alle CD'erne? Ja, det er også det, jeg tænker. Ej, så tager jeg tastaturet med. Ja, mand. Jeg tog ikke tastaturet med denne gang. Boom! Ej, come on. Come on! Ej, sådan der. Ej, det er bare, hvem der har lavet spillet. Det gider vi ikke, vel? Nej. Nu kan vi se. Ej, det er også det der Sonic Mr. Liv. Det gider vi heller ikke se, vel? Hvad er det? Disk. Stop it. Nej, vi skal spille et spil på computeren. Ikke? Skal vi ikke? Jo. Men er der ikke andres? Den røde CD skal vi have fat i. Det er et spil. Okay, come on. Yeah! Vi får en røde, skal vi? Come on. Er det den røde? Yeah! Vi fik den. Og nu skal vi den ud. Skal vi bare lige have den rigtig. Skal vi bare lige. Yeah, I got it. Stop calling, baby. Og det er lige det. Yeah! Spil! Oh, God. Okay. Jeg skal lige med på tastatur. Oh, come on. Is it good? Yeah. Oh, yes. Come on. Let's do this. Yeah! Okay, but take that. Let's do that. Let's get start calling me wrap up. Start calling me work. Nej, telefonen ringer. Ja, det gider jeg ikke. 37. Det er min mørkere. Okay. Stop calling me wrap up. Bye-bye. Den kan jeg bare altså. Og sige. Hvad? Du siger hvad? Det er slå foran det sol nu. Ja, hej. Hej. Bye. Uhi. Nej.